slik. Hvad siger du, skal? Man vil godt få det der Halloween slik. Det jeg lige har købt? Ja. Vi kigger lige på det, fordi jeg har jo lige handlet, fordi at Britt og Victor kommer på besøg. Hvad laver du, Malle? Ja. Hvad spiller du for et spil? Har du taget Halloween-slikket herind? Mor. Men det var jo noget, jeg købte mor, til. Jamen, jeg har jo købt det til Britt og Victor kom efter frokost. Kom lige med det, så kigger vi lige på det. Hvad er det, du godt kunne tænke dig i posen? Det er også noget sjovt, Halloween. Det er ikke en pose, jeg mener den her. Hvad er det, du godt kunne tænke dig i posen? En heks. Okay, hvad kunne du godt tænke dig i posen? Vi gemmer en stor pose. Også en heks. Der er to hekse. Hvad med? Jeg tror lige, du kan rive den op. Fordi jeg er jo lige ved at lave... Jeg er lige ved at lave godt. En video. Bare hvis du tager alle sammen på gulvet. Ja. Så kan I tage en hver, fordi vi skal jo snart have frokost. Jeg skal ud og lave varmt lavpastej til Britt kommer og luge frikadeller. Men til den første den her, ikke? Fordi jeg tror, den eneste for at... Ikke? Og så er det, at Stine hjælper med at få nok fisk til den der. Har Stine hjulpet dig med det? Ej, hvor sødt er hende. Der er ikke noget hvidt i. Ja, det er sødt i at tøre. Er der ikke hvidt i? Ja, fordi det plejede den sidste gang, du købte den. Nå, altså ligesom sådan noget kinderchokolade. Nå, men det smager da godt alligevel godt, ikke? Er det ikke bare mælkechokolade? Jo, jo. Og har I set de Halloween-kære, jeg også har købt til i eftermiddag? Jeg tager billeder. Du er ligesom mig, Malle. Du tager også videoer og billeder nu. Du er blevet ligesom din mor. Jeg skal lige vise dem, der følger med, hvad jeg har købt. Og alt er købt i Netto, hvis I spørger. Og jeg har lige været ude at handle, så jeg skal lige sætte alt det her på plads. Men det er, fordi min veninde kommer til frokost med hendes søn, så vi skal jo hygge lidt. Og prøv lige at se de her lækre, lækre kager, jeg har købt, Malle. Var, er det ikke bare lækre? Med orange på, sådan ligesom Halloween-agtigt. Nej, en billede. Åh, de ser gode ud. Dem skal vi have i eftermiddag. Men først skal vi jo have frokost, ikke, Malle? Nej, en billede. Du tager ikke en billede igen, Malle. Det er da blevet udgang. Ja? Nu så begyndte du at holde op med at få ondt i maven. Har du ondt i maven mere? Nej, så skal jeg ikke brække mig. Det var heldigt, hva'? For... Jeg skal ikke være syg. Nej, du skal da ikke være syg. Nu er vi her efterårsferie, eller er mag i efterårsferie. Sådan, nu har jeg taget nyt. Må jeg se billedet? Jeg kan ikke rigtig se det, Malle. Nå, bagved. Men hvorfor er der... Oh, undskyld, hvorfor er der det der foran? Det er for noget. Hvorfor har du det der foran? Det er ovnen. Hvorfor har du ikke bare taget et billede af kagerne? Det ved jeg ikke. Nå, skat, er det svært. Skal jeg tage et for dig med din iPad? Mm. Okay, så sig lige farvel til følgerne. Klik lige og sige hej, hej. Vi laver en video senere. Hej.